Så skal vi snakke lidt om, hvordan vi opretter et nyt workobjekt. Et workobjekt, det kan være alt muligt, men tit så vil det være en kasse eller en station eller noget i robotcellen, hvor i der er en masse punkter, som man gerne vil kunne genanvende, eller være sikkerhed for, at hvis man flytter selve kassen, jamen så skal man ikke indlære alle ens punkter igen. Man kan oprette alle dem, man vil, og man kan også senere gå ind og redigere dem, flytte dem, hvis ikke positionen passer mere. Jeg kigger lige på det her på en tegning. Her kan I se, at jeg har tegnet 2 arbejdsemner. Man kan sige, at det her det kunne være den her kasse, hvor der stod en masse emner, som vi gerne vil vide positionen af. Går vi så hen og flytter selve arbejdsemnet her senere, jamen så sparer vi os en masse arbejde ved, at vi har de her små emner stående på arbejdsemnet, som simpelthen bare flytter med. Det vil sige, alle de her positioner, vi har indlært i det her rum, det vil sige, når vi går ind og tilføjer en move eller noget lignende, og vi så vælger, at det er i det her arbejdsemne, den ligger i. Når vi så flytter det her arbejdsemne, jamen så flytter alle punkterne med. Det vil sige, de ligger i forhold til det her nulpunkt på samme måde, uanset hvordan vi flytter rundt på arbejdsemnet. Om vi så vender det på hovedet eller op på væggen, så vil det stadigvæk følge med. Her har jeg lige kort ridset op, hvordan vi vil gå ind og definere arbejdsemnets position, og vi bruger vores værktøj. Her har jeg bare lige tegnet sådan en spids på. Men altså det handler om Tool Sensor Points, derfor skal man også huske at vælge det rigtige værktøj, når man går ned og definerer. Man kan også gå ned og måle ud, hvor ligger ens arbejdsemne i forhold til robottens center på den måde. Det er lidt nemt, når den ligger lige ud for her, men lå den i et skråt eller heroppe på væggen måske, så er det lidt sværere. Så er det nemmere at bruge den her trepunkts udmåling. Vi skal simpelthen ned og definere 2 punkter på den her x-akse. Jeg vil sige, læg dem så langt fra hinanden som muligt, så bliver den her skæringslinje mere præcis. x1 og x2, og så y1, der angiver, hvor skærer y-aksen med x-aksen, og det er det, der definerer vores nulpunkt her. Det samme herover, der har jeg bare tegnet et andet emne på for at vise, jamen det kan også lægge skrå, x1, x2 og y1, og læg også mærke til, at vores z-nulpunkt, det kommer også op. Det ligger altså heroppe, vores nye z-nulpunkt, hvor det før ligger nede ved gulvet. Vi prøver at springe over i programmet. Her har vi det samme, og vi vil godt have oprettet det her som et arbejdsemne. Så tager vi lige vores pendant. Vi kan gå i jogging, vi kan også gå ind i programdata. Her ser vi vores arbejdsemne. Vi har kun det, der ligger som standard. Vi vælger et nyt. Vi kan kalde det arbejdsemne 1, ligesom på tegningen. Omfang, det er altså, vi bruger det i den her opgave, og det ligger sig i main module. Igen kan man jo vælge at lægge det i sit eget modul, og genbruge det osv. Vi siger OK, og så ligger det her. Vi skal så ind og redigere, definere. Her er noget, der hedder brugermetode og emnemetode. Brugermetode, det er selve rammen. Emnemetode, det kan man vælge at lægge endnu en ramme i rammen. Og så er det så den, der gælder i den ramme. Den her følger så altid den her. Så umiddelbart så er det fint bare at bruge den her over. Og vi vælger vores trepunkts. Her var jeg lige ved at lave en fejl. Tool 0. Jeg skal lige over og vælge at jeg bruger mit tool pen. Ellers så vil den blive defineret ud fra flanchen op. Vi går lige herind igen. Arbejdsemne. Der. Redigere, definere. Nu kan I se aktuelt værktøj, tool pen. Og jeg vælger igen 3 punkt, og så skal jeg egentlig bare jogge hen til de her 3 punkter og redigere position. Så er det lavet. Så jeg flytter lige den her væk, så vi kan se. Det her det vil selvfølgelig være nemmere i virkeligheden. Det er lidt bøvlet. Jeg prøver at jogge ned til de her punkter.
bliver det bare sådan cirka. Men jo mere præcist, jo bedre bliver det selvfølgelig. Sådan der. Nu siger vi, det er x1. Den kunne sådan set have ligget hvor som helst på den her linje, men jo tættere den kommer på hjørnet i forhold til den anden x2, jo mere præcis bliver det. Så trækker vi den her ind, og siger vi, det her det er x1, rediger position. Så smutter vi lige heroppe af. Nu er jeg heldig, at den ligger fuldstændig vinkelret på robotten, så er det nemt. Nå, jeg kan så ikke komme længere. Kør lidt tilbage. Jeg er uden for rækkevidde der. Så siger vi x2, redigere position, og så skal vi over og finde vores y herover på den her kant. Kom den der kasse i vejen. Upsi. Sådan der. Upsi. Det går galt. Det ser fint ud. Så tager vi lige den sidste. Redigere position. Så har vi dem alle tre. Vi siger OK. De ændrede punkter gemmes ikke. Vil du gemme dem? Det kan vi gøre. Vi kan også lade være. Vi skal ikke bruge dem. Jeg siger nej tak. Så har den defineret vores arbejdsemne. Og vi kan begynde at bruge det. Vi kan prøve at gå over i programeditoren. Så kan vi jo flytte robotten hen på den her kasse. Og sige her et punkt. Tilføj instruktion. OK. Og så kunne vi lave en til, hvor vi siger move L under. Og hvis vi så lige går ind og redigerer den i programdata. Det var den 20'eren. Og så går ind og siger, at den skal hedde 0, 0, 0. OK. Nu skal jeg lige se, om vi har skal lige være sikker på, at vi er i. Ja, det var vi ikke. Jeg havde valgt at vælge, at vi nu kører med det her arbejdsemne. Så vi
går lige tilbage. Sletter dem her igen. Og det er. Det skal vi jo lige huske, når vi går ned og indlærer, jamen så skal vi huske, at vi skal være på det rigtige arbejdsemne, for at det virker. Så vi går herover i den der. Så siger vi bare tilføje instruktion. Det er jo bare der vi var. OK. Og så laver vi en ny der. Og så går vi lige over og redigerer den. Programdata, robot target. Det er 0. Og 0. OK. Sådan der. Så går vi i den der, så prøver vi at køre en test. PP til rutine. Skulle den meget gerne finde det nulpunkt, som vi har hernede. På at flytte robotten. Sådan der. Der var lige noget zone på. Men ellers så kører den fint ned og finder hjørnet. Yes. Og det vil sige, hvis jeg ændrer det her rum her, eller arbejdsemne, jamen så flytter punkterne med. Det var oprettelse af nyt arbejdsemne.